Jeg skal vise, hvordan man differentierer en tredjegradspolynomial ved hjælp af tretrinsreglen. Her har vi en graf for et tredjegradspolynomial, som er f af x er lige med x i tredje. Og når den differentieres, så får man 3x i anden. Her er grafen, og på grafen har man 2 punkter, x0 og fx0. Og her x0 plus h, det vil sige plus h, det er jo den her interval. Før har vi kaldt den delta x. Og som y-værdi er fx0 plus h. Og her før har vi kaldt delta y, men her vil jeg kalde for delta f. I tretrinsreglen, tretrinsreglen ser sådan ud, at først og fremmest udregner man fx0 plus h og delta f. Og det har jeg gjort her. Fx0 plus h. Man taler om en tredjegradspolynomial, det vil sige, at den skal opløftes i 3. Og så ganger man den her parentese 3 gange. Og så regner man ud, så til sidst får man x0 i tredje plus 3x0 i anden h plus 3x0 h i anden plus h i tredje. Delta f udregnes på den måde, at man det vil sige, før var der delta y, det vil sige y2 minus y1. Her har vi fx0 plus h minus fx0. Og hvis vi omskriver, fordi vi har jo regnet ud fx0 plus h, så er det simpelthen den her udtryk, skriver man her, og så husker man minus, og hvis man her taler man om en tredjegradspolynomial, som er x0 plus x0 i tredje. Og x0 plus 3, x0 i tredje går mod hinanden med den her x0 plus i tredje, så får man den her udtryk til sidst. Næste trin er det, at man skal udregne sekantshældningen. Og man ved, at sekantshældningen udregner man på den måde, at a er lige med y2 minus y1 divideret, det hele divideret med x2 minus x1. Her, som jeg ser, at vi vil bruge delta f, det vil sige ændring i funktionsværdien, divideret med delta x. Eller vores eksempel er h. Det vil sige delta f divideret med h. Delta f har vi udregnet det før, og vi har fået den her udtryk, og så dividerer med h. Den her kan den skrives lidt pænere, fordi der er en del, der reduceres. Så tildeler man hver led et h. Så får man her den her h disse to h går mod hinanden, det her går mod hinanden, og den her går mod hinanden. Og til sidst får man 3x0 i anden plus 3x0h plus h i anden. Tredje trin er, at når h går mod 0, så får man 3x0 i anden. Men hvordan? Hvis vi kigger på første led 3x0 i anden, her har vi ingen h. Anden led 3x0 gange h. Hvis h her nærmer sig 0, så vil hele ledet give 0. Og tredje led, hvis h her i anden går igen mod 0, så har man bare 0. Og så til sidst bliver det kun 3x0 i anden. Det betyder, at når man differentierer en funktion x i tredje, så får man 3x i anden. Tak.